Og kigge. Det var nu alle sammen. Prøv at lidt med Nintendo. Prøv at se dernede. Det ser flot ud. Ja. Det er flotte til jagten, ikke? Det der. Hvor de bare kommer med en lang række. Og der er kontrol over det, og det ser flot ud. Hvor det er nu. Hvor langt nede er det, ikke? Langt. Det er lige den sidste tredjedel. Ja, vi mangler altså Det kigge ser ikke så flot ud den her gang. Sidste gang, der kom vi der 6 og 6 som helt. Det er også de gule farver, de gør det. Det er det, jeg ser rodet. Så kommer de. Ja. Så kommer de ud. Jo, der var 5 på række. Ej, 4,5 på række. Nej, det var sgu til ud. Længere nede. Ja, jeg købte en så jo 4 stykker. 4 nemlig. Det var Det var lige det, jeg så. Ja, det var skæring også. Nu kommer de. Ja, de kom ikke 5, de kom i en tur. Ja, de kom ud til. Nej, de gør ej. De kommer sgu 5 og 5. Nå, altså det er så for en Fem, så er det flot ud.